Det er meget hørt fra. Hvad sker der? Hvad sker der? Hvad sker der? Hallo? Hvad sker der? Nej. Nej. Nej, nej, nej. Du sang med en båd. Er du? Så må jeg prøve hjemme nu. Næ, der næ. Oh! Oh god! Flyver bare, mand! You sent your soul, my soul.